Hey, kan jeg få jeres båd? Ved I hvad? Det er faktisk et spørgsmål. Ja. Ja. Hallo! Allahu Akbar! Hvad, var der ikke mange fisk herfra? Op ad vandet, op ad vandet, op ad vandet. Kæft mand, jeg skal nu, at drikke mælk. Prøv at se. Fuck, sker der? Hvad? Hvad var det, der lige skete? Så hoste man altså. Vine. Respekter de mester. En bil! Men lidt. Hjort. Jamen. Nej, kom tilbage, min mand. Jeg vil jo bare have dig, mand. Jeg jæger tiger. This is... Nej, nej.